Komm, Schafflob. Ja, komm, Bing. Coco. Hi, Bing. Good day, Charlie. Hi, Bing. Hi, Serpendo. Oh, good day. Da ihn, da hat's raus. Meow. Bing? Are you okay, Bing? Yeah. And you're okay. Sommerfuglen. Rundt om hjørnet, i ro og mag, maler Bing med sine venner i dag. Åh, se! En sommerfugl! Hey. Oh, wow, Bing! Der! Se! Der! Den vil ikke sidde stille. Den er meget smuk. Den sidder på dit papir, Sula. Åh, jeg elsker bare sommerfugle. Se lige der. Kom her. Se, hvor skal den hen? Jeg tror, den er træt at holde den. Nej, I må ikke beholde den. Sommerfugle hører ikke til indenfor. Flop har ret. De skal være udenfor. Ved blomsten. Der flyver sin vej. Kom, lad os fange den. Den vil gerne ud, Flop. Det tror jeg, du har ret i. Lad os prøve at hjælpe den. Hvad laver den? Det er den forkerte vej, sommerfugl. Jeg kan fange den. Så. Forsigtigt, Pando. Man skal være meget forsigtig, når det gælder sommerfugle. De er utrolig sarte. Lad os åbne dørene og alle vinduerne. God idé. Så kan den selv finde ud. Ja, lad os åbne dem. Kom så, sommerfugl. Du skal flyve ud nu. Kom nu, sommerfugl. Alle blomsterne er derude. Hvor er den blevet af? Jeg kan ikke se den. Sommerfugl, hvor er du? Den er sikkert flosset vej. Ja, det er den nok. Jamen, det betyder, at vi var gode til at hjælpe den. Ikke sandt? Men jeg kunne godt lide den. Også mig. Det ved jeg godt. Måske kan vi male vores egne sommerfugle. Åh ja, lad os male nogen selv. Der er en smart måde, man kan gøre det på. Man skal bruge et stykke papir. Ja, papir. Og vi skal kun male på den ene side. Sådan her. Okay. Og sådan her. Smart. Jeg er god til at male. Nå, fold papiret. Fold det. Pres det sammen. Og nu kan I åbne det. Det er en sommerfugl. Må vi ikke godt lave en til? Ja! Men lad os lige hænge de her udenfor først, så de kan... Det gør ingenting, Bing. Jeg kan godt selv rydde op. God idé. Sommerfugl, kom her, så hjælper jeg dig. Jeg har fundet sommerfuglen. Lad mig se. Jeg vil gerne se den. Hvor er den, Bing? Her. Jeg holder den. Så, sommerfugl, nu er du kommet udenfor. Hvorfor flyver den ikke sin vej? Nej. Hvad er der galt med den? Lad os prøve at se. Er den død? Ja. Det tror jeg, den er. Nej. Jo, desværre. Du maste den. Jeg maste den ikke. Jeg var forsigtig. Gør den levende igen, Flop. Det kan jeg ikke, Bing. Men jeg vil jo bare hjælpe den med at komme udenfor. Ja, det ved jeg godt, Bing. Ja, Bing. Du prøvede bare at hjælpe sommerfuglen. Ja. Men jeg tror måske, at du holdt den en lille smule for stramt. Hvad skal vi så gøre med den nu, Arme? Tja, når noget dør, er det godt at begrave det og så sige ordentligt farvel til det. Det lyder som en god idé. Her. Det er et godt sted, tror jeg.
ved siden af blomsterne. Hvad laver du, Flop? Jeg gør det lidt behageligt for sommerfuglen. Jeg håber, du ligger godt, sommerfugl. Så. Nu skal vi alle sige farvel til sommerfuglen. Farvel, sommerfugl. Farvel, sommerfugl. Farvel, sommerfugl. Farvel. Bing. Farvel. Og mange tak, fordi du kom og gjorde vores dag bedre. Ja. Det er det, vi alle sammen vil huske dig for. Stakkels sommerfugl. Den bliver nok ensom. Bing, vores sommerfuglmalerier kunne være venner med den. Ja. Det tror jeg, at sommerfuglen ville elske. Hold sommerfuglen med selskab. Okay. Lad os lægge dem på række. Min skal ligge her ved siden af den. Værsgo, sommerfugl. Jeg synes, at min skal ligge her. Og se! De basker alle sammen med vingerne. Hvor er det smukt. Det ser flot. Ja, nu bliver sommerfuglen slet ikke ensom. Det er jeg glad for, Bingkanin. Jeg så og malede, og så kom der en sommerfugl indenfor. Jeg vil hjælpe den med at komme udenfor igen. Men jeg holdt den lidt for stram, så den blev mast. Flop kunne ikke gøre den levende igen. Og så blev jeg ked af det. Og så begravede vi den ved blomsterne og sagde farvel til den. Og så gav vi den vores malerier. Næste gang, der flyver en sommerfugl indenfor, vil jeg selv lade den finde udenfor igen. Sommerfugle? Det er en ting for Bing. Og jeg vil altid huske vores sommerfugl.